Velkommen til helvedes hotteste køkkenshow, Sovs for Skater. I aften har vi ædret en fortabt sjæl, der må danse på skaternes kniv om liv og død. Nu skal vi se, hvis du kender din køkken godt nok. Nu handler om liv eller død på den kniv, som du prøver at slå mig ihjel med. Vi spiller en game of hell. Den, der misser 4 af den andens tricks, bliver sendt på en enkelt billet til helvede. I tog! Det kommer ikke når du mest forventer det.